hele sommerhusturen. Det fedeste ved det var, at vi sådan vi var sådan lidt på arbejde hele tiden, og vi kunne ligesom skiftes til at være på og skiftes til at være kreativ. Mega fed oplevelse. Både for os internt, og for at vi lærte vores udmand rigtig godt at kende. Og vi badede og slikket sol og grillet og lavet god mad. At man kan chille og samtidig få lavet det. Den sjoveste sang at indspille, det var helt sikkert Martin. Vi prøver bare. Vi ser, hvad der sker. Og fik sat nogle mikrofoner op ude i badet, og var sådan ja, helt lukket inde. Og så begyndte jeg bare at spille det der, der bliver sagt optag. Det var det første tekst, hvor drengene var på, hvor det bare fungerede. Og det er det, man kan høre på pladen lige. Ej, der hvor jeg nok har været mest presset, det er der, hvor jeg har skulle synge kor ind på Epicine. Fordi at der havde jeg simpelthen ikke nok luft til at synge det. Like Rain, den var jeg godt nok ved at dø over. Der var jeg lige ved at besvime nærmest, fordi jeg brugte så sindssygt meget luft. Det synes jeg helt klart var at få det lavet færdigt. Og der var bare nogle af nummer, der manglede det sidste på en eller anden måde, så skulle vi sidde her dag efter dag og prøve at finde ud af, hvad det sidste skulle være. Og det var bare i perioder rigtig, rigtig hårdt, fordi inspirationen jo ikke altid indfandt sig, når man gerne ville have det. Det var bare fuldstændig udgivet. Jeg sad derhjemme i min lejlighed med udstyr og prøvede at indspille det. Jeg prøvede her. Slukket lys, tændt lys, sterin lys. Det var bare som om, det ville bare ikke. Altså den der feeling kom ikke. Og jeg kan selv i dag, kan jeg tænke over, om den er virkelig også var. Og den ikke. Jeg har ikke gjort det endnu bedre, men den er der jo. Man kan mærke allerede nu, at vi sådan ude i musikmiljøet og i medierne og alle folk snakker, bare bliver taget sådan lige 40% mere seriøst, fordi vi har udgivet en rigtig plade nu, ikke bare en EP. Så det er jo en vild følelse, fordi det er debut. Den betyder alt i forhold til sådan mit musikalske jeg. Det er os, og det er et skridt på den udvikling, vi ligesom er igennem. Det er jo bare et kæmpe mål, vi har nået, som vi har arbejdet for virkelig. Det må være det første. Jeg føler, at det er måske sådan det første skridt på vej til en rigtig god karriere. Så er det bare pisse fedt. Vi vil at tjene mega mange penge på os. Ja, vi tæller nogle plader.